Roblox i det samme spil hele tiden. Og ja, det vi skal spille, ja, det er sådan den her, okay? Bare lige så jeg ved det, så jeg har simpelthen sat musik på, så jeg kan så vi er til at spille. Det her, det er alt muligt, jeg ikke kender. Så ja, det er det, og det har jeg på, så i dag. Så ja, så jeg finder lige en bil. Og så, så når jeg har fundet en bil, så skal jeg finde et hus, og så skal jeg, hvad nu? Så skal jeg finde ud af, om jeg kan finde en familie. Ja, jeg har lige låst bilen. Og så skal jeg være på skidt. Så når jeg sender ud, når den er på skidt. Den her. Ja. Så jeg skal finde et hus nu. Skal det, ja. Så ja, vi skal lige finde en hus. Det var det, jeg lovede jer. Ja, undskyld fordi jeg kørte forkert. Jeg skal lige til en fest. Se, det her er et hus. Ja, det er ikke lige mig. Så jeg går herhen til min bil. Hvorfor går jeg op? Ja, jeg skal simpelthen have hus lige her. Fordi jeg satte musik på, det er sådan, jeg kunne, det kunne være hyggeligere, ja. Det var derfor. Så ja, hvad for et hus skal jeg egentlig vælge? Ja, så nu skal jeg også lige parkere bilen. Nå, det var derhen, jeg troede. Ja, nu er jeg ude af bilen. Undskyld, fordi jeg lige var lidt stille. Det kan jeg klare. Ja, det er min yndlingssang. Altså, det er ikke mig, der er sat på lige nu. Så det er simpelthen mit hus. Det har jeg aldrig set før. Jeg skal fordi jeg synger med, det er bare min yndlingssang. Så måske er jeg min stemme lidt for høj, så I kan høre mig. Men det gør det noget, så sig til. Skriv i kommentarerne. Der er fint, Lars. Det kan jeg godt lide. Wow. If the world was something I wanna be next to you. Okay, skal jeg skifte tøj eller ikke? Eller synes I det er pænt? Ja, nu går det ikke. Hold you my night and heart to heart. If there were a song. Ja, så. Den er godt lide. Så det er fint nok. Den, nej, Så skal vi
Ja, så skal vi lige finde en trøje. Så ja, det kommer lidt forskelligt. Nej. Der. Ja, jeg leder lige efter nogen. Nej. Den. Det ved jeg ikke helt. Den er. If the world was on, then I wanna be next to you. If the world it was over, and I time my world and I wanna hold you tonight. At the sky. World was on. And I wanna be next to den der. Hvad er det? Den? Okay. Det ved jeg ikke helt. Så ja, undskyld fordi jeg var lidt stille, fordi jeg skulle lige finde den. Det er pænt tøj. Jeg ved, I don't know, så ja. I wanna be next to you. Nej. Hvorfor gør den det? Nej. Nej, jeg skal da ikke have penge i hånden. Altså bare lige fordi jeg gerne lige vil se det. Det er søde. Ej, jeg kan godt lide den. Det er min yndlings. Ej, jeg kunne godt tænke mig at være et barn. Okay, så skal vi ind have noget tøj på. Ja, hvad var det nu? Skal vi have noget varmt tøj? Nej, det kan man ikke se. Jeg holder min bamsi. Det kan vi godt. Det er bare det reklame, så jeg ved det. Undskyld for det. Ja. Yeah. Kender I K-pop Demon sangen? Den er lige sat på. Det er min yndlings. I was a ghost of life. Ha, Newton. Ha, Newton. Ha, ha, Newton. Ha, Newton. Never. Måske fordi jeg stadig er lidt stille. Jeg kan bare ikke. Ja, det er flot til et lille barn. Ja, det synes jeg. Måske ikke for jer. Men jeg skal den der vej. Så jeg har lyst til at slippe mit hus, så jeg kan være et lille barn. Skal vi? Papa said I'm moving. Because I'm going. Ja. Så jeg finder lige den bil, jeg havde. For jeg skal ikke have den.
Så ja. Der er en, der bliver ved med at give besked. Det ser vist lidt mærkeligt ud, hende der. Nej. Det skal jeg ikke se. Nej, ikke det. Jeg skal se, hvad finder ud. Ja. Den der... det er t-shirt. Det er det. Lille søs. Så ja, måske kommer der reklamer nu. Ja, det gør det. Ja. Ja. Hvorfor gik jeg den der vej? Undskyld for det. Så ja, jeg prøver at finde en familie. Det er det, jeg gør. Yndlingssang. Igen nu. Ja, fordi ja, undskyld. Okay. Jeg bliver lige lidt større, fordi så er en idé. Okay. Okay, nu skriver jeg lige hej på engelsk, om vi kan være sammen. Nej, please. Nej. Jeg kom til at skrive forkert. Hvad skal jeg... Okay. Okay, jeg bliver nødt til at lukke ned nu. Undskyld for det. Farvel. Altså ikke farvel helt endnu. Farvel.